Hej kollegaer. Jeg har kastet mig ud i noget, jeg ikke har prøvet før, og det er at lave sådan en optagelse her, hvor jeg taler, sådan optager det, jeg siger. Det er en lille smule grænseoverskridende, men det er også meget sjovt, tror jeg. Daniel han har lånt noget podcastudstyr, så det ser meget fancy ud her, hvor jeg sidder med computer og mikrofon og sådan noget. Det, som jeg skal snakke om, det er suttebrikker. Jeg har lavet et PowerPoint-show omkring suttebrikker. De suttebrikker, blandt andet, som vi har monitoreret i afdelingen, når vi har skrevet op. Indikationen for brug af suttebrik, og hvor gammel barnet har været, når den er taget i brug. Og så har jeg læst lidt i mine bøger, og forsøgt at finde noget teori, eller skrive lidt teori ned, og bare sådan tale lidt bredt om suttebrikker, fordele og ulemper, og sådan. Jeg ved ikke, hvor lang tid PowerPointet, eller hvor lang tid det kommer til at vare det her. Grunden til, at jeg egentlig ville tale hen over det, og ikke snakke til et personalemøde, det er, at det kan være svært lige at finde tid til, og hvor mange kommer der til personalemøderne og så videre. Så derfor så tænker jeg, at det her, det kunne vi prøve af, og så se, om det er noget, I får set, og om det er noget, der er fedt. Jeg har lavet en lille dagsorden her. Vi kommer ind på og snakker lidt om ammefrekvens med og uden suttebrik. Noget lidt statistik over det, så vidt jeg husker. Det er lang tid siden, jeg har lavet PowerPointet, så det kan være, at jeg lige skal tænke lidt undervejs. Jeg vil bare lige snakke lidt om suttebrikkens historie, og snakke lidt om forskellige studier, der er lavet om brug af suttebrikker. Snakke om fordele og ulemper, mulige indikationer for brug af suttebrik. Snakke lidt om den kliniske retningslinje for suttebrik. Og så kommer jeg ind på monitorering af suttebrikker på mor-barn-afsnittet. Så har jeg også fundet lidt teori om flade og indadvendte brystvorter, fordi det måske typisk er der, hvor vi bruger suttebrikkerne. Og så har jeg lige et par cases med fra den differentierede indsats. Nogle familier, som brugte suttebrikker, deres oplevelse. Og så har jeg samlet nogle væsentlige pointer til sidst. Ammefrekvensen i Danmark. Den sundeste ernæring for det nyfødte barn, det er modermælk, og amning har betydning for en lang række af helbredsmæssige forhold hos både mor og barn. Det er jo det, vi arbejder med. Og for Sundhedsstyrelsen, de anbefaler, at børn ammes fuldt til de er omkring 6 måneder, og de anbefaler delvis amning til 12 måneder eller længere. Undersøgelser viser, at stort set alle danske kvinder ønsker at amme deres barn fra fødslen, men at kun 55% ammer fuldt ved 4 måneder. Og i 2020 så var andelen af børn, der blev ammet fuldt i over 2 uger på lidt over 83%, i 9 uger på knap 63%, og i 17 uger, altså 4 uger, på lidt over de 53%, og i 26 uger, altså et halvt år, på 11,6%. Og det er data, der er taget fra ammebogen, den som vi har stående fra Sundhedsstyrelsen. Ammefrekvensen i Danmark med suttebrik, og altså det, som måske kan være lidt forvirrende at huske også, det er, at der er bare mange procenter, men måske kan man bide mærke i nogle af procenterne. 29% af mødre til maturbørn, de bruger brik i ammeetableringen. Og det er jo en tredjedel. Det er jo ret mange. Det gælder for 54% af mødre til børn født prætermt, og det synes jeg da egentlig godt, vi kan genkende til
Ja, vi har ikke gjort op om tit vi bruger brikker til de senpræmature, men jeg synes bare, når man tænker over det, så synes jeg faktisk, at det gør vi ret ofte. Et dansk studie viser, at suttebrikken har betydning for ammevarigheden. Studiet viser, at 4 måneder efter fødslen, så ammede 31% af de mødre, der brugte suttebrik i hele ammeperioden, og 56 af de mødre, der havde brugt suttebrik i begyndelsen. Så det har altså betydning for at tolke er det som, at når man får smidt suttebrikken igen, så øger man ammefrekvensen. 68% af de mødre, der ikke havde brugt suttebrik på noget tidspunkt, og det ser ud som om, at risikoen for tidligt ammeophør i forbindelse med brug af suttebrik er større for førstegangsfødende end for flergangsfødende. Så der er lidt mere på spil for de førstegangsfødende, der får introduceret en suttebrik. Lidt historie. Suttebrikker har man brugt siden 1500-1600-tallet, så vi har jo altid forsøgt at finde hjælpemidler til at få etableret amningen. Suttebrikker har været produceret i alverdens materialer, lige fra sølv til træ, gummi, glas, tin, bly, elfenben, horn, latex og så silikone, som vi kender i dag. Så det har også været måske lidt kræftfremkaldende, eller der har i hvert fald været nogle spøjsematerialer i brug. Vil vi nok ikke gøre i dag. I dag så er der forskellige typer af suttebrikker, eller i hvert fald af udformninger. Vi bruger suttebrikker af silikone. De er ultra tynde, og barnet er i stand til at stimulere brystet igennem suttebrikken. Der findes mange producenter og størrelser og forme. Størrelserne varierer fra 16 til 28 mm. Og nu bliver jeg lige i tvivl, om de findes større, når jeg sidder her og gennemgår det. Men det kan man jo altid undersøge. Selve tutten på suttebrikken kan variere i form. Den kan være kegleformet, som vi har inde i afdelingen. Så kan den også være rund. Og skjoldet kan også variere i form og tillade mere eller mindre hudkontakt. Og så vidt jeg ved, så er der ikke... Så må det være sådan individuelt, om man foretrækker en suttebrik, der er kegleformet eller rund. Ligesom at brystvorten også er forskellig, og så kan den ene suttebrik måske være at foretrække frem for den anden til det enkelte barn. Lidt forskellige studier om barnets trivsel og om de sundhedsprofessionelles brug af suttebrik. Der er et studie fra 2009, som undersøgte vægtøgning hos 54 mature nyfødte med og uden brug af suttebrik, som viser, at vægtøgningen var lige blandt de to grupper ved 2 måneder alderen. Det er da ny viden for mig på en eller anden måde, fordi jeg synes, vi går og tænker på, at trivselen kan komme, at vi sætter trivselen på spil, men der er måske også lige nogle opmærksomhedspunkter. 89,9% af mødrene fortalte positive oplevelser ved brug af brik. 67,3% af mødrene fortalte, at brikken var med til at forebygge at opgive amningen. Så det er jo sådan umiddelbart nogle positive resultater. Så var der nogle fokuspunkter i studiet, som sikrede det her gode outcome, og det er brugen af de ultratynde silikonebrikker, og så er det en kritisk vurdering af uddannet ammekonsulent, og så er det en kontinuerlig opfølgning. Så suttebrikken kan ikke stå, en suttebrik kan ikke stå uden ammevejledning og opfølgning. Et andet studie for 2010 undersøgte blandt 490 sundhedsprofessionelle, at det var normalt at anbefale suttebrik til at facilitere amning hos nyfødte under gestationsalder 35, altså hos præterme, og til mature nyfødte med orale anomalier, og til nyfødte med øvre luftvejsdysfunktioner eller anomalier. Børn, der ellers ikke ville kunne blive ammet, har profiteret
velovervejet brug af Sutebrik. Der er på flere studier, flytter jeg lige det lille billede her, et fra 2013, som undersøgte tilfredsheden blandt mødrene. Størstedelen af de 81 mødre fandt Sutebrikken ekstremt hjælpsom. Nu skal jeg lige holde øje med lidt tid. For det er noget med, at jeg ikke kan filme så mange minutter, men det synes jeg nu alligevel, at den gør. Nå. Størstedelen af de 81 mødre fandt Sutebrikken ekstremt hjælpsom, og mødrene fandt, at Sutebrikken hjalp til at fortsætte amningen, og 31% ammede ved de 6 måneder. Og et kæmpestort studie af Kronborg, som jo er en dansker, fra 2017 undersøgte blandt næsten 5.000 mødre, at 22% brugte Sutebrik ved ammeetableringen. 7% brugte Sutebrik i hele ammeperioden. Studiet viste, at brug af Sutebrik i hele ammeperioden er associeret med mere end 3 gange risiko for at opgive eksklusiv amning før 17 uger, altså før 4 måneder. Og ved brug af Sutebrik i de første dage af ammeetableringen resulterede i 63% højere risiko for at stoppe amningen før 17 uger. Så det kan lyde som om, at når vi bruger eller introducerer en Sutebrik tidligt, så sætter vi måske noget på spil. Karakteristika ved brug af Sutebrik i dette studie var førstegangsmødre, de var yngre, kortere uddannelse, højere BMI, rygning. Alle disse karakteristika, de er også associeret ved korte ammeforløb i al almindelighed. Disse mødre kræver ekstra støtte i ammeetableringen, og ammeperioden forlænges med tæt opfølging og velovervejet vurdering fra en ammekonsulent. Og nu laver jeg lige en lille pause for at starte igen. Så klipper jeg det sammen. Og ubesvarede eller ikke undersøgte betragtninger ved Sutebrik sådan i studieøjemed, så er barnets suttedynamik på Sutebrik sparsomt undersøgt. Selve tutten på Sutebrikken er mere rigid end mors brystvorte. Den har en anderledes form og er måske større. Tutten den forbliver statisk og forandrer sig ikke under amning og har en anden tekstur. Teksturen af en genstand i barnets mund kan påvirke sutteintroduktionen fra den centrale suttemønstergenerator, og jeg tror faktisk, det er et ord, jeg sådan bare har oversat for engelsk. Så jeg ved ikke, om det eksisterer. Og et studie viste, at når raske spædbørn blev præsenteret for en glat eller tekstureret narsut, kunne man se en omorganisering af deres ikke-ernæringsmæssige suttemønster. Ja, det kan måske være sådan lige lidt tricky. Det er sådan lidt tricky beskrevet, men altså, jeg tolker det som, at når barnet bliver udsat for noget i sin mund lige til at starte med, så kan det have indflydelse på, hvordan barnets sådan suttemønster det sådan etablerer sig. Eller det er i hvert fald, det tolker jeg det lidt som, men det er noget, som ikke er super meget undersøgt. Det har muligvis betydning for barnets fremtidige sutteteknik, hvis det præsenteres for en Sutebrik i den kritiske læringsperiode, altså som helt nyfødt. Ja, det var jo det, jeg lige sagde der. Brug af Sutebrik kan være en medvirkende årsag til udvikling af mastit, viser et studie fra 2015. En stor undersøgelse af årsagen til mastit viste, at mødre, der bruger Sutebrik, har dobbelt øget risiko for udvikling af mastit, og det synes jeg egentlig også, vi ser en sammenhæng i.
Suttebrik kan forværre smerter, især hvis brikken er for lille. Brystvorten bliver større under brugen af brystpumpe og bliver muligvis også større under brugen af en brik. Nogle mødre har derfor brug for 2 størrelser. Så har jeg noteret lidt om fordele og ulemper ved brik. Fordele ved brik er, at den tillader barnet at lære at spise ved brystet. Den gør det muligt at supplere ved brystet med for eksempel lactat. Den tilskynder udstrækning af brystvorten. Det er sådan måske nogle lidt sjove formuleringer, jeg har lavet, men det, hvis jeg har siddet og oversat, så har jeg ikke kunne tænke længere end at bare oversætte det. Det kan forebygge, at barnet bliver uroligt og fægter meget ved brystet. Og ulemper ved brik er, at hvis brikken erstatter vejledning og ammehjælp, at den, når den bruges som et quick fix, at den muligvis kan forværre problemet. Den kan forhindre brystvortens optimale ekstension i barnets mund. Det kan nive og klemme på brystvorten på grund af slitage som friktion på ydersiden eller revner inde i brystvorten ved ukorrekt brug. Hvad gør en suttebrik? Suttebrikken kan give barnet de nødvendige orale stimuli, som brystvorten i enkelte tilfælde ikke giver. Den hjælper barnet med at kompensere for et svagt vakuum, og den giver en stabil brystvorte, som beholder formen ved suttepauser. Og hvad gør suttebrikken ikke? Den fikser ikke sårede brystvorter, hvis ikke vi kender til og afhjælper årsagen. Den erstatter ikke rådgivning og opfølgning. Den fikser ikke mælkeoverførselsproblemer eller trivselsproblemer, hvis mor har lav mælkeproduktion. Så er der nogle mulige indikationer for brug. Det kan være brystvorteanomalier, som flade og indadvendte og uelastiske eller fibrøse brystvorter. Der kan være et mismatch mellem brystvorte og barnets mund. Og så har jeg skrevet sådan lidt lysegråt, hvis mor er stærkt medicineret. Og jeg har nok lavet den i den farve, fordi det var en note til mig selv, jeg lige skulle undersøge noget om. Men vi lader den bare stå der. Mulige indikationer kan være fødselstraumer, f.eks. kopforløsning, klavikelfrakturer, som kan have indflydelse på tungen. Det kan være indikation for brug ved kraftigt og energisk vakuum. Hvis barnet har en præference til narsut og sutteflaske, det er måske mere ude i sundhedsplejen, at man vil tænke på den indikation. Ved overgang fra flaske til bryst. Barn med svagt eller disorganiseret suttemønster, tab og vakuum, præmatur og neurologiske udfordringer. Et barn, som er hyper- eller hypoton, forsinket ammeetablering, og så kan der være oralmotoriske udfordringer som ganespalte og kanalformet gane, altså den her sådan smalle, høje gane. Tynde kinder, som ses ved SGA og præterme, altså sådan, der er ikke de her store, tykke fedtpuder i kinderne, så sådan hjælper med at udfylde mundhulen, når barnet har fat på brystet. Og så kan der den vigende hage. Hvad skal man vælge? Både længden på tutten, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde den ellers, og bredden, diameteren i åbningen har betydning. Man skal vælge en diameter, der passer til brystvorten. Man skal vælge den korteste tut og den smalleste diameter, da det giver de bedste betingelser for, at barnet kommer op på brystet og sutte. Man skal vælge, eller er brikken for lille, kan det nive og øge vakuum på selve brystvorten, så den hæver. Det må den ikke. Et barn med et meget stærkt vakuum kan sutte brystvorten igennem hullerne, så der kommer blære. En for stor brik til en for lille mund kan fremkalde barnets brækrefleks. Med et for kort
En for kort tut kan resultere i, at barnet kun svøber yderligt eller bruger forreste del af munden, som medfører et overfladisk svøb og insufficient mælkeoverførsel. Så er der nogle instruktioner. Dem kan man jo også finde i bogen. Men nu nævner jeg dem bare alligevel. Hvis der er introduceret suttebrik, så giv amning uden brik et par forsøg ved hver amning. Afprøv gerne forskellige former og størrelser. Varm brikken under varmt vand. Varmen hjælper med at fastgøre brikken og har god effekt på nødløbsrefleksen. Pres råmælk ud på ydersiden af brikken samt inde i brikken. Vend næsten vrangen ud, når den sættes på for at trække brystvorten op i brikken. Det er en god idé, at mor laver brystkompression og massage under amningen. Det forebygger sandsynligvis mælkestase og tilstoppet mælkegang og mastit. Tæt monitorering af mælkeproduktionen ved brug af suttebrik. Pumpe efter amning med suttebrik, hvis produktionen er lav, eller at der er risiko for, at den bliver lav. Og det er jo en anden snak at tage på et tidspunkt. Altså risikofaktorer for forsinket laktogenese. Så kan man overveje vægtmonitorering, og det har vi jo også en politik omkring at veje de børn i en udskrivelse, hvor der er ammeudfordringer, og det er der jo, når der bliver benyttet brik. Så dokumentere indikationen og den givne vejledning i udskrivelsesresuméet til sundhedsplejersken, og være opmærksom på risikofaktorer, fordele og ulemper, og sikre opfølgning. Afvænning for brik. Der er ikke noget optimalt tidspunkt for afvænning af brik. Forlænget brug af brik er ikke nødvendigvis skadeligt for amningen. Mor og barn starter amningen hud mod hud og med brik, og tager brikken af undervejs i måltidet, og man må ikke klippe i brikken. Så holder jeg lige en pause igen, eller lige lave sådan en klip med nogle sekvenser sammen, inden jeg lige kaster mig ud i den her retningslinje. Jeg tager lige en tår kaffe. Jeg har sådan til, taget en brystkop med, ikke? Så man kan komme i stemning. Ja, nå. Der er jo en retningslinje for brug af suttebrikker. En dansk retningslinje. Den anbefaler at undgå suttebrik som første valg til at løse ammeproblemer under ammeetablering, i det anvendelse af suttebrik kan forkorte den eksklusive ammeperiode for såvel præmature som mature børn, og ikke fremmer tidligere etablering af eksklusiv amning af det præmature barn. Og det, Følgende handlinger foreslås i stedet for introduktion af suttebrik. At stimulere nødløbsrefleks, inden barnet lægges til brystet. Starte forfra med uforstyrret hud mod hud kontakt. Og med at starte forfra, så kan man ligesom prøve at efterligne det, ligesom når barnet bliver født, og første gang det bliver lagt op på brystet, og det selv får lov til sådan at gå mælkevejen, og sådan selv finde frem til brystet. Og det kan man gøre lige så mange gange, man har lyst til. Man kan gøre det ved hver evig eneste amning. I virkeligheden prøve sådan at genskabe lidt af den her, at starte forfra, man får aktiveret alle barnets reflekser. Man kan benytte lidt bagarmestilling. Man kan lokke barnet til at tage fat ved at håndudmalke mælk ned i barnets mund. Man kan vejlede moren i at forme brystvorten og guide i korrekt sutteteknik, vejlede i andre armestillinger og tilbyde brystet ved alle måltider. Man skal sikre barnets trivsel og morens mælkeproduktion ved at anvende ammebevarende suppleringsmetoder, når barnet ikke kan die hos moren, f.eks. kop, og man skal undlade flaske. Vejled moren i at opstarte og vedligeholde mælkeproduktionen ved håndudmalkning og eller brystpumpe.
Andre handlinger er at være tålmodig. Nogle faktorer hos børn og mødre og i klinisk praksis forsinker ammeetableringen. Det kan jo være noget under fødslen eller adskillelse, som har indflydelse på den første amning. Man skal undgå brug af narsut i ammeetableringen. Man kan søge vejledning hos en kollega, gerne en IBCLC. Hold eventuel ammekonference, sygeplejekonference, hvor casen diskuteres. Det er altså ting, der bliver anbefalet i den kliniske retningslinje. Man skal lytte til og efterspørge morens egne løsningsforslag. Styrk hendes self-efficacy. Vigtig viden. Løsning af ammeproblemer skal have respekt for barnets neurologiske udvikling. Det er væsentligt, at hverken personalet eller moren presser barnet til at spise. Hvis der er udleveret suttebrik, bør den udleveres på et informeret grundlag. Årsag, samtykke og eventuel plan for afvænning bør dokumenteres. Følg op på morens mælkeproduktion, barnets trivsel og morens oplevelse af brugen af suttebrik. Synes hun, den hjælper? Så er der studier, der viser, at der findes sammenhæng mellem brug af suttebrik og forkortet ammeperiode sammenlignet med amning uden suttebrik. Ingen studier viser positiv effekt ved anvendelse af suttebrikker på eksklusiv amning ved udskrivelsen og ved 17 uger, og præmature har ikke hurtigere etableret eksklusiv amning ved anvendelse af suttebrik. Så det er jo igen den der faktorer, der kan være for barnet, når den er født præmaturt, at den ikke er klar. Den er simpelthen bare ikke klar. Overvejelser for og imod suttebrikker er præget af individuelle præferencer og er meget afhængig af den sundhedsprofessionelles tilgang, og det giver dermed stor variation i anvendelse af suttebrikker. Det opleves ulykkeligt for den nybagte mor med ammeproblemer ikke at kunne amme sit barn, hvorfor de fleste mødre vil tage imod tilbud om løsning på ammeproblemer med en suttebrik. Situationen kan opleves desperat nok til at ønske sig at få løst ammeproblemet hurtigt, uden kendskab til konsekvenserne på længere sigt eller alternative løsninger. Ammefrekvensen i Danmark, det snakkede jeg jo lidt om lige helt i starten. Kun 16% af de mature børn og 13% af de præmature er fuldt ammede i de anbefalede 6 måneder. Så er der patientperspektivet. Mødre, der har anvendt suttebrik, fortæller, at suttebrikken oftest introduceres af sundhedsprofessionelle. Kun i afdelinger med restriktiv anvendelse af suttebrikker efterspørger mødrene dem selv. Så er der positive oplevelser. Nogle oplever suttebrikken som afgørende for, at amningen kan lykkes. Nogle beskriver suttebrikken som nem at anvende. Det opleves, at suttebrikken har en kortsigtet løsning, der redder amningen her og nu, men kan være første skridt til tidligt ammeophør. Mødre med positive oplevelser med at anvende suttebrik anbefaler andre mødre at bruge suttebrik. Det bliver mere besværligt at amme, men opvejes af de gode oplevelser ved amningen. Der er overvægt af mødre, der beskriver positive oplevelser med at anvende suttebrik. Så der er de negative oplevelser. Suttebrikken føles upraktisk, unaturlig og er svær at få til at sidde fast på brystet, og for nogle opleves den som en barriere mellem mor og barn. Nogle mødre oplever, at barnet vender sig til suttebrikken, som efterfølgende er svært at afvænne. Og så har jeg ligesom lige markeret noget, fordi jeg synes, det er vigtigt. Mødrene understreger, at anvendelsen af suttebrik ikke kan erstatte ammevejledning og støtte, og dermed kan suttebrikken ikke stå alene. Andre mødre beskriver trivselsproblemer med faldende mælkeproduktion og oplevelser med travlt personale, der udleverer suttebrik uden vejledning. Og skal man bare huske, at det her, det er jo fra den nationale retningslinjer, så det er jo fra hele landet, at de her oplevelser kommer fra.
Så det er ikke noget, jeg har fundet i vores afdeling nødvendigvis. Enkelte beskriver, at de ønsker, at de aldrig havde forsøgt sig med en suttebrik, fordi de antager, at de kunne have undgået anvendelsen af suttebrik, hvis de havde fået grundigere ammevejledning. Det er ikke tydeligt, hvilke mødre, der oplever gavn af suttebrik. Formål med retningslinjen er at sikre en evidensbaseret indsats af ensartet høj kvalitet i Danmark og på tværs af sektorer og faggrupper. At opstille anbefalinger for anvendelse af suttebrik under ammeetablering af matur og præmatur børn med henblik på at reducere barrierer for eksklusiv amning i 6 måneder og fortsat amning i 12 måneder eller længere i henhold til Sundhedsstyrelsens anbefaling. Så springer vi videre til monitorering af suttebrikkerne på mor-barn-afsnittet. Et forløb på 6 måneder. Jeg ved godt, det har hængt i længere tid, men det er lang tid siden, jeg har lavet det her PowerPoint. Så det er nogle af de første, vi havde skrevet op fra november 24 til april 25, så det er jo et halvt år siden, jeg sad med det. Der var på det tidspunkt 30 brikker registreret på arket, og indikationerne de har fordelt sig til at hvad jeg har kunne tolke det, vi har skrevet. 10 ud fra barnets perspektiv og mor, 20 for mor. Det fordeler sig på barnet, eller indikationen hos barnet har været tungesutter, og at barnet glider af og har svært ved at fastholde vakuum. Og hos mor så er indikationerne, at hun har flade indadvendte brystvorter, og hun har smerter. Og suttebrikkerne, de introduceres, langt de fleste introduceres i barnets første levedøgn, altså i løbet af de første 24 timer. Og det jeg kunne se, for det vi havde skrevet ned, det var, at de suttebrikker, der vi introducerer, når barnet er over 2 døgn, der er det på indikation, at mor hun har ømme og såret brystvorter. Forhold hos barnet, det kan være parathed, og hvad er parathed, og langsom starter, som jo også er et begreb, vi bruger. Det kan være faktorer under fødslen, som har indflydelse på ammeetableringen, for eksempel medicin i graviditeten og under fødslen. Det kan være SSRI-præparater, epiduralen og S-droppet. Det kan være en svær forløsning og smerter hos barnet, og det kan være senpræmaturitet. Så kan der være de mundmotoriske forhold, som anomalier og skævheder og spændinger, hvor det kan være gavnligt med ergoterapi og øvelser. Så er der dem, vi kalder tungesuttere, som måske også er på grund af spændinger, og der kan ergoterapi og øvelser også være et løsningsforslag. Så er der forhold hos mor, som kan være flade og indadvendte brystvorter, og flade og indadvendte brystvorter kan være en indikation for øget risiko for ammeproblemer, især smerter, og det kræver en øget opmærksomhed og øget ammehjælp. Med udgangspunkt i teorien om, at den nyfødte forventer en tydelig brystvort at lede efter, og som stimulerer ganen, kan barnets adfærd ved brystet måske være mere urolig. Og for at kompensere for den manglende stimuli af sutterefleksen, har barnet muligvis et ekstra kraftigt vakuum, og kan dermed blokere for eller hæmme mælkeoverførslen. Så har jeg stillet spørgsmål. Hvilke tegn hos mor og barn kan afsløre for lidt mælk, altså en utilstrækkelig mælkeoverførsel? Ja. Brystvortens elasticitet. Mælkegange, nerver og små muskelfiber i brystvorten er alle elastiske. Hormoner under graviditeten gør brystvorten elastisk. Under en amning fordobler brystvorten sin længde, og brystvorten ændrer sig ofte et par uger eller måneder ved sufficient amning. Flade og indadvendte brystvorter ved første barn kan have ændret sig markant til det næste barn. Så kan der være delt brystvort eller en kløft i brystvorten.
der kan mor være særlig sensitiv på grund af manglende stimuli fra lys og berøring fra tåret, altså nede i kløften på brystvorten. Det sted er særligt udsat for friktion og dermed øget risiko for infektion. Og der skal være en øget opmærksomhed på hygiejne, og man skal være forsigtig. Eller nænsom. Jeg holder lige øje med tid her. Jeg ved, om jeg lige skulle holde en lille pause igen. Hvad kan man gøre ved flade og indadvendte brystvorter? Man kan stimulere og forme brystvorten for indamningen. Man kan putte noget koldt på brystvorten. Ved indadvendte brystvorter, mor skal placere sine fingre et par centimeter bag brystvorten og presse ind mod brystet, så kommer brystvorten typisk frem. I nogle tilfælde kan det give mening at pumpe for indamningen. Så kan man få nogle devices til at hive brystvorten frem inden amning. Lancino har den her Latch Assist Nipple Everter. Den har vi haft nogle af, men de er forsvundet. De er nok havnet i sengevask, eller nogen har måske taget dem med hjem. Men man kan godt lave en hjemmelavet nipple everter af en 20 ml sprøjte, hvor man skærer spidsen af, og så vender man stemplet om i den ende, hvor man lige har skåret af. Så man ligesom ikke har den ødelagte ende ind mod brystet, men man har sådan den bløde ende, eller hvad man skal sige, ind mod brystet. Så det er en nem og billig måde at gøre det på. Og så kan man jo eventuelt bruge suttebrik. Efter en periode med amning vil brystvorten sandsynligvis være trukket frem på grund af gentagen stimuli. Så har jeg 2 cases med fra den differentierede indsats, altså de her kvinder, der blev, der var med i Anemis studie. Og nu skal jeg lige prøve at finde en måde at formulere det på. De mødre, der blev rekrutteret til at få de her ammestøttende telefonopkald. Det er 2 cases, der handler om suttebrik. Og den første case, det er en mor, der kommer ind ambulant efter EFK. Eller hun har været til EFK, og så kommer hun ambulant hos os med sår og smerter. Og hun er på eget initiativ begyndt derhjemme med suttebrik. Og inde i ammeambulatoriet, der korrigerer vi ammestillingen, og smerterne de mindskes, og hun går hjem uden brik. Og det ser umiddelbart rigtig godt ud. Så har vi opfølgning dagen efter. Der har hun smerter, og hun bruger brikken igen, og hun har mistet modet, og hun vil gerne malke ud. Følger jeg op ugen efter, der har hun så oplevelsen af en ukompliceret amning, men hun ammer dog med brik på det ene bryst, og så supplerer hun med 1-2 flasker i døgnet. Cirka 14 dage gammel, så har hun en oplevelse af kompliceret amning med brik. Hun har følelsen af, at det overordnet går godt, og hun arbejder på at smide brikken. Baby glider af uden brik, og hun stimulerer med brystpumpe, både med manuel og elektrisk brystpumpe, sådan lidt PN. Så følger jeg op igen 5 uger gammel, og der oplever hun fortsat amningen kompliceret. Nu har hun dalende mælkeproduktion, hun bruger fortsat brik, hun pumper, hun ammer ikke, hun stimulerer mere intensivt, og så begynder produktionen at stige igen. Og 7 uger gammel ringer jeg til hende, og der har hun stoppet amningen, og hun har stoppet med udmaltning, for hun trives ikke i det her. Hun har været glad for at være med i forløbet, og hun fortæller selv, at hun har erfaret vigtigheden af korrekt sutteteknik fra starten, og fokus på at komme af med brikken. Hun har oplevet en frustreret baby, der var sutteforvirret over bryst med og uden brik og flaske, og det var også, som jeg husker det, meget frem og tilbage.
Og den anden case fra den differentierede indsats, det var en kvinde, som scorede 9 point, og det siger jeg sikkert ikke noget, men de blev jo screenet, skulle jo svare på nogle spørgsmål, som udløste nogle point, og fik de 6 point eller flere, så var de i risiko for tidlig ammeophør, og så fik de det her tilbud om ammestøttende telefonopkald. Og denne her, det er sådan en lidt længere historie, men den er egentlig også meget fed på en eller anden måde. Det er en mor, som jeg først inddrager, da de er 6 dage, da barnet er 6 dage. De er indlagt hos os i et stykke tid. Mor, hun er sådan sengeliggende med en sfinkterruptur, altså hun ammer liggende. Hun har et barn med torticollis, altså sådan, som er sådan stram i den ene side af nakken, og han glider af, og derfor så bliver der brugt brik. Hun har hurtigt godt med mælk. De har en forlænget indlæggelsestid hos os på grund af, at barnet skal i lysbehandling. 18 dage gammel, altså knap 3 uger, snakker jeg i telefon med hende, og hun oplever ukompliceret amning med brik. Hun har ikke mod på at forsøge at smide brikken. Nu kan hun sidde og amme, og det har ligesom været sådan et argument, at hun gerne vil vente med at prøve at smide brikken, til at hun kunne sidde op og amme. 24 dage snakker jeg med hende igen. Der bruger hun fortsat brik. Hun har masser af mælk. Hun ønsker fortsat at afvente med at smide brikken. Nu er hendes argument, at hun gerne vil vente til barnet ikke har torticollis mere. Eller til det i hvert fald er blevet bedre. Og jeg vejleder hende i at være ops på trivsel og mælkeproduktion på grund af brikken. Så snakker jeg med dem 5 uger gammel. Amningen er uændret. Hun har forsøgt uden brik, men det gør lidt ondt. Jeg snakker med hende 8 uger gammel, fortsat uændret med brik. Hun har ikke forsøgt uden brik længe. Jeg opmuntrer hende til at prøve at smide brikken. Drengen han er faldet på kurven, men sundhedsplejersken hun er ikke bekymret. Jeg snakker 12 uger gammel. Der er hun begyndt at forsøge uden brik. Hun har succes på den ene ved at smide brikken undervejs. Så snakker jeg med dem 15 uger gammel. Og jeg tror faktisk, det var sådan nærmest juleaften, jeg snakkede med hende. Der er ammekomplikationer. Drengen han tager ikke på. Han har ikke taget på i 4 uger. Sundhedsplejersken har iværksat udmalkning, men hun har smerter, og hun har fuldstændig mistet motivationen. Hun er på det her tidspunkt udfordret på tid. Hun har jo en stor baby nu, som kræver noget mere og gerne vil lege. Hun bruger brik. Jeg råder hende til at droppe udmalkningen. Eventuelt mælke ud 1 til 2 gange i døgnet, hvis hun har tid og overskud. Men hun skal arbejde på at smide brikken. På det her tidspunkt har hun ikke malket ud i en måned, og det er måske også derfor, det gør ondt at lige pludselig begynde at malke ud sådan 8 gange i døgnet igen. Og der er jo en sammenhæng imellem den måned, hun ikke har malket ud, det er også den måned, barnet har ligget stagneret på vægtkurven i 4 uger. Så snakker jeg med hende 2 uger efter, altså da barnet er 4 måneder, og det er jo der, at vi har de sidste samtaler med dem, der er med i forløbet. Mor har nu smidt brikken for en uge siden. Nu ammer hun 10 minutter for et bryst. Så afviser han, og så tilbyder hun flaske med 80 ml modermælkserstatning. Så snakker vi om, at hun skal prøve at amme for begge bryster. Det vil sikkert sænke behovet for modermælkserstatning, og så øge morens produktion. Og mor og baby har det i øvrigt godt. Ja, det synes jeg var en rigtig fin historie, som bekræfter lidt, at suttebrik og udmalkning følges lidt ad i en eller anden grad, hvis man skal bevare hvis man skal bevare mælkeproduktionen, at det kan måske have indflydelse på barnets sådan mælkeoverførsel, at der er den der brik i vejen.
Ja, og hun kommer rigtig godt ud af det på den anden side. Nå, væsentlige pointer for de her 2 cases. Jeg sidder bare lige. Jeg glemmer at starte tiden. Nå. Væsentlige pointer. Begge mødre fra forløb 1 og 2 siger, at de en anden gang vil have fokus på at smide brikken så hurtigt som muligt. Forløb 1. Brik har muligvis resulteret i faldende mælkeproduktion samt sutteforvirring. Forløb 2. Brik har muligvis resulteret i faldende mælkeproduktion samt babyvægtmæssig mistrivsel. Og så har jeg skrevet sådan lige lidt med lysegråt, at baby kan også være udfordret af sin torticollis, som kan have indflydelse på længden af amningen på grund af muskeltræthed. Som sådan generelt en sådan væsentlig overvejelse med de børn, vi har, som er skæve og ligget skævt. Overvejelser. Sløre suttebrikken for væsentlige risikofaktorer for tidligt ammeophør. Kendte risikofaktorer kan være kort eller ingen uddannelse, tidligere kort ammeforløb og egen tro på amning. Kan vi identificere risikofaktorerne for tidlig ammeophør, og hvordan kan vi støtte mor til at amme efter anbefalingen, eller som hun selv ønsker? Ja, det er jo nogle overvejelser, man kan snakke om i afdelingen. Så er vi altså simpelthen nået til vejs ende. Evaluering på oplægget. Det kunne være sjovt med noget feedback fra jer. Var der ny viden for dig? Hvad vil du have med i overvejelserne i din ammevejledning? Der hvor der er ammeudfordringer, er der noget du vil ændre i din egen vejledning? Hvad vil du være opmærksom på næste gang du passer en familie, hvor der i forvejen er introduceret en brik? Og er sådanne oplæg som det her udviklende for dig, og kunne du tænke dig mere af den slags? Og så tænker jeg, at jeg panter nogle flasker, og så kunne det være sjovt at trække et heldigdagen blandt dem, der besvarer evalueringen, og så belønne med et eller andet julerier. Kunne det ikke være meget fedt? Jeg glæder mig til at høre, hvad I siger. Og om man har kunne høre, hvad jeg har sagt, og om det giver mening, og om der er spørgsmål. Og forvirring over de ting, jeg har sagt. Ja. Nå. Tak.